Godmorgen. Godmorgen. Spændende dag i dag, fordi i dag må Jasmin kun sige ja til Mika i en hel dag. I dag? En hel dag? Det er ikke meningen. I dag må Jasmin kun sige ja til mig i en hel dag. Du kan også bare sige, i dag må Jasmin kun sige ja til mig. Vi har allerede lavet en video, hvor du kun måtte sige ja til mig, og vi har faktisk også lavet en video, hvor at vi kun måtte sige ja til min mor. Og jeg vil helt klart sige, at jeg bedst kan lide, når andre skal sige ja til mig. Jeg er lidt nervøs for i dag. Det bliver så fantastisk. Åh, endelig er det mig, der bestemmer. Det bliver en fantastisk dag. Jeg har taget mit afslappede tøj på. Ja, det har du hver dag. Sådan noget slasketøj på. Ikke sådan en grimt outfit. Der er ikke plads til at være flabet i dag. Det kommer til at gå ud over dig selv. Det ved du godt, ikke? Hey, Jasmin! Ja? Vil du gerne kysse min fod? Ja. Hey Jasmin. Nej. Vil du gerne kysse min fod igen? Hey Jasmin. Nej. Vil du gerne kysse min fod under foden? Nej, jo. Au, det var ikke et rigtigt kys. Vil du gerne kysse den igen? Så ved man ligesom, at man er i gang. Tak skal I have. Jeg er så nervøs for i dag. Jeg kan slet ikke overskue det. Det skal nok blive rigtig godt. Hej min skat. Hej. Vil du lige sætte dig i den der stol der? Jo. Jo, ja. Sæt dig ned. Nu. Og så bliver du bare lige der, ikke også? Her, tag kameraet. Baloo, er du også nervøs? Det er jeg i hvert fald. Hvad filen laver du, Mika? Hej. Jeg håber, du sidder rigtig godt. Jeg vil rigtig gerne spørge dig om noget. Ja? Må jeg godt give dig makeup på i dag? Må jeg stille dig et spørgsmål? Nej. Kan du finde ud af at lægge makeup? Nej. Nå, vi starter med at skulle have, hvad er det her? Har du bare taget min makeup-taske? Hov, her er der nogle farver. Det kan vi godt lide at lege med. Mika. Skal jeg have lidt? Ej, det er jo sødt, det blush. Ja, er det ikke lidt voldsomt, det du gør der? Mika, du tager så meget produkt på. Det ser lige så rød der. Det var også lige så rød før. Ikke så lige så rød. Jo, det var den. Ej, Mika. Så skal vi lige se, hvordan det ser ud indtil videre. Nej, hvor er det så. Nå, vi er slet ikke færdige. Vil du egentlig godt have mere makeup på? Ja, sygt gerne. Super. Hvad er det her? Åh, oh, det er mascara. Den bruger vi i øjenbryn. Ej, kan man det? Ja. Det her, det er hendes mascara. Jeg er dårlig til at lægge mascara, så jeg tænker bare, den får lidt i øjenbrynene. Du vil gerne have den i øjenbrynene, ikke? Jo. Mika, du er forfærdelig. Nej, jeg kan slet ikke tage det sidst. Du ser så dum ud! Okay, jeg tager lige hendes mascara en lille smule ud her. Ej, Mika! Hov, se da. Hov, det var vist den forkerte vej. Nå, men du vil jo gerne have det sådan der, ikke? Jo. Det var godt. Mika, det er forfærdeligt. Nej. Det er forfærdeligt. Du kan godt lide din makeup, ikke? Jo. Hvad er problemet så? Der er en, der mener, at jeg har mørke retter under øjnene. Det tror jeg ser meget godt ud. Og så fordi concealeren lige skal du beskæde ud. Den plejer man at gøre ved, Mika. Sådan der. Der er jo ikke mere makeup i den her taske. Hvordan bruger du din makeup? Og så skal vi lige gøre din læber lidt store her. Den ser mega smuk ud. Det ser så godt ud. Skal vi være lidt søde ved hende, og så lige fjerne monobrynene? Ja. Hvad? Okay, det må jeg selv udenom. Eller, vent lige. Vil du gerne beholde dine øjenbryn sådan der? Ja. Nå, fint nok. Så gør vi bare det. Det her er vitterligt forfærdeligt. Overvej lige concealeren under mine øjne. Kindrødt skal ligge sådan mere oppe, Mika. Det her ligger sådan, det sådan slasker nedad, og min læbestift er så grimt. Altså, udover din øjenbryn, så synes jeg resten af makeupen er rigtig godt. Det er det ikke. Jeg synes, jeg er god. Det er du ikke. Er jeg ikke god? Gjorde du dig umage? Ja. På den gode måde, eller for at det blev grimt? Nå, Jasmin, du har jo fået noget flot makeup på nu, og derfor tænkte jeg, vi har ikke spist noget mad i dag. Vil du ikke ud og have en brunch med mig? En lille date? Jo, sådan her, sådan her. Ja. Yeah. Det er ondt. Prøv at være, hvis der er nogen, der kommer hen og spørger om billedet. Hvis der er nogen, der genkender os? Ja. Så tænker de, wow, Jasmin er smuk i dag. Nej, jeg ser jo forfærdelig ud. Vil du ud og have en brunch med mig? Ja, mega gerne. Skal vi gå ud i bilen nu? Det er godt. Mika, han har været så sød at give mig lov til at få kasket og solbriller på. Så det dækker jo lidt de her monobryn i hvert fald. Det er meget gavmildt af mig, vil jeg sige. Det er meget gavmildt. Jeg synes, jeg har været rigtig sød. Rigtig sød, ja. Det værste er, at Mika har bestilt bord på et brunchsted i basically et storcenter. Det er perfekt. Den her kasket kunne ikke komme længere ned i mit hoved. Ej, hvor er det forfærdeligt det her. Så er vi i offentligheden, Jasmin. Det er forfærdeligt. Kom, ja, vi skal ind og have brunch. Jeg glæder mig så meget. Har vitterligt så mange mennesker. Jeg kigger bare ned af, tror jeg. Så har vi fået en juice og en smoothie. Jeg tror ikke, det er meningen, man skal gøre det der. Og Elina er vågnet. Ej, hvor dejligt. Så kom der mad, var. Lad os se, hvor lækkert det sidder. Åh, oh, Jasmin, jeg kan jo slet ikke se dig. Kan du lige tage solbriller og kasket af, mens vi sidder her? Tag den mere på, eller hvad siger du? Nej, vil du gerne tage solbriller og kasket af, så vi kan se maden af dig? Ja. Ej, det var sidste dag, men jeg lige fik øjenkontakt med.
Så du godt ud. Okay, det må gerne tage det for igen. Okay, tak. Så er vi skidt med færdige med at spise. Jeg føler lidt, at jeg forhåbentlig har overstået det værste i den her video. Ej, så får vi at se. Ja, okay. Hvem er det, der er i vinduet? Det er simpelthen løgn. Det er skidt med vores nye bog. Chasse Mega Farlig Fælde, hallo. Sejt, at den lige står her i Bog og Idé. Det er godt nok fedt. Så ser man bare lige sig selv, hva? Så man godt nok sejt. Hashtag reklame for bogen. Hashtag køb den. Så er vi hjemme igen. Hej, Valu. Vi er hjemme. Du ser så godt ud, min skat. Jeg føler jo ikke rigtig sådan, at jeg blev sådan helt tilfreds med den her brunch. Og jeg tænkte, vi skulle have noget kage til senere i dag. Så vil du gå op i bæren og købe noget kage til os? Så kan jeg slappe af her i sofaen imens. Tager du op i bæren og køber noget kage? Hallo? Ja. Yeah. Det er godt. Vi ses. Jeg kan virkelig ikke overskue det. Det er sådan det sidste, jeg kan overskue. Afsted. Hvad laver du? Hvad har du gang i? Ingen. Hvad sker der her? Du sagde ikke, at jeg skulle have det her på ude i offentligheden igen, vel? Okay, du må gerne tage det af. Må jeg? Hun får lov at tage sit makeup af. Åh, tak. Jeg er overlykkelig over, at jeg må tage den grimme makeup af. Der må jeg sige, Mika, du kommer aldrig til at blive makeupartist. Nu skal jeg så købe noget kage. Og jeg er lidt bange, fordi han har ikke sagt, hvilket kage jeg skal købe. Så jeg tænker, hvis nu at jeg køber noget dårlig kage, så vil han sikkert sende mig afsted igen. Så det er virkelig liv eller død, det her, føler jeg. Lad os prøve. Bageren her havde åbenbart ikke åbent, sådan noget sommerferie lukket eller whatever. Så jeg endte faktisk med at gå i genbrug i stedet for, det var ikke det, Mika bad mig om. Ups. Men jeg fandt virkelig nogle cute ting, som jeg glæder mig til at vise, når jeg kommer hjem. Men nu prøver jeg at køre ud til en anden bager, og så krydser vi fingre for, at de har åbent. Jeg fandt skis med kage, så håber jeg bare virkelig, at det er noget kage, Mika har lyst til. Så, Mika. Jeg skal bare lige fortælle dig, at bageren tæt på os havde lukket. Det tænker jeg nok, fordi du var væk i lang tid. Så er der kage, Lena. Nå, skal vi se, hvad det er for noget. Du kan få romkugler. Kan du ikke godt lide romkugler? Nej. Hvad? Du kan godt lide romkugler. Jeg ved, det er en prank. Åh, det er en kæmpe. Du fik mig. Men jeg kan faktisk godt lide romkugler. Kan du? Ja, må jeg godt få begge to? Ja. Og må jeg også godt få begge snegle? Ja. Nå, så du vil have alt kagen for dig selv? Ja, tak. Du vil have 4 stykker kage for dig selv? Altså, prøv at prank mig. Det var bare for sjov. Men du vil have 4 stykker til dig selv? Nej, det var vist sjovt. Okay. Men endnu en af grundene til, at jeg var lang tid væk, det er også fordi, jeg lige var i genbrug og købte 4 buddies til lige. Du var simpelthen i genbrug? Ja. Det sagde jeg ikke, du skulle. Nej. Men det er også fint nok. Okay. Ja, og ja. De var sikkert rigtig billige, fordi ja. Det er genbrug. Hvor meget tror du, de kostede? De kostede 50 kroner for 4. Nej, de kostede 30 kroner for 4 stykker. Sådan. Jasmin, vil du ikke lige sætte noget kaffe over? Ja, jo. Nu? Jeg ligger med. Vil du gerne gøre det nu? Ja. Vil du gerne gøre det om mindre end 3 sekunder? Ja. 3. Men jeg ligger med min 2, 1. Det var faktisk det på, at jeg blev flækket til ud der. Så er det blevet tid for Mika og Elina til at slappe af. I har da ikke lavet andet end at slappe af hele dagen. Prøv lige at se, hvor jeg sidder, Mina. Hvad, henter du en kop kaffe til mig? Ja. Du må godt tage lidt mælk i. Kan du gøre det lidt hurtigere? Ja, jeg skynder mig. Jeg synes, det går lidt for lang tid. Og vil du så hente posen med kanelsnegle? Yes. Kan du hente en tallerken? Ja. Bare en tallerken. Du lige tager kanelsneglen med på tallerken. Ja. Wow, det er en halv. Hvad? Den er halv. Det er ikke mig. Det må være mig, der har spist halvdelen af den. Ja. Nå, men så bare tag den anden ud, så får jeg den hele i stedet for. Så kan du bare tage den halve. Men du har jo spist alt. Ja. Ja, men du vil da gerne have en halv, ikke? Jo. Det er godt. Vil du holde tallerken? Ja. Fodre mig med kanelsnegle? Ja. Smager den godt? Mm. Giv mig en bid mere. Mm. Ej, Mika. Det skete ikke. Mika. Ej, Lina. Nu spiser jeg kaffe ud over min t-shirt. Helt seriøst. Vil du lige fodre mig lidt videre? Du vil jo gerne vaske mit tøj bagefter, ikke? Jo. Du må gerne være med det der. Mm. Vil du ikke tage en af de lange blade fra den der krukke? Hold da op! Ja. Det blev til en lidt større buket, end jeg lige tænkte. Jeg har det lidt varmt. Kan du ikke stå og viske for mig? Med den her? Ja. Uden at ramme mig, tak. Okay. Åh, det er dejligt. Mm. Du slår mig i hovedet, ved du godt, ikke? Åh, oh, nej, det var ikke vildt. Jeg mener det, du skal passe på med at være flavet. Der er noget græs ude i haven, der ikke er blevet slået i lang tid. Jeg kan ikke finde ud af at slå græs, tror jeg. Sikke en dejlig dag det er i dag, hva'? Mand. Ikke lige den sundeste dag, men det skal også til nogle gange. Vil du gøre det lidt langsommere? Tak. Vi hygger rigtig meget lige. Ja, vi gør. Men altså, får jeg noget kanelsnegl? Vil du blive tyst stille? Jo. Tak.
Jeg må godt sætte planterne ned igen. Og så tænkte jeg på noget. Det er jo lang tid siden, jeg har fået sådan en rigtig massage. Åh ja. Det er alt, der kommer ud lige pludselig. Ja, det er super for nu. Okay. Så får du lige fri i 10 minutter. Så kan du jo lige vaske mit tøj indtil da. Jeg har hoppet herud i haven, fordi jeg simpelthen synes, at jeg trænger til en omgang. Altså, hvad sker der lige for græsset? Det er simpelthen for dårligt. Jeg tænker, der er én, der kan fikse det her. Og det er Jasmin. Lad os spørge hende. Hej så. Jeg er lige ved ude i haven. Jeg har lige ammet. Godt klaret. Jeg synes, det der græs, der er blevet lidt langt udenfor. Ja. Skal du ikke slå græsset i hele haven? Har du ikke lyst til det? Jo. Jo, selvfølgelig. Det er lige sådan noget arbejde, du elsker. Jeg har aldrig slået vores græsplæne før. Det er mig, der normalt står for det. Men nu? Nu er det dig. Ej, jeg kan slet ikke overskue det. Vil du gerne gå i gang om 3 sekunder? Ja. 1, 2, Den er 3. Det er så smart. Lige nu føles den her græsplæne virkelig stor. Det plejer jeg ikke helt at føle sådan. Lad os da bare komme i gang. Jeg ved virkelig ikke, hvordan det her virker. Hvorfor gik ned? Også fordi græsset er blevet så langt, men altså, det skal nok blive godt, det her. Wow, se nu der. Der var bare en helt nyslået græsplæne, hva'? I må ikke sige det her til Mika, men jeg nød det faktisk lidt. Det var virkelig satisfying. Sådan, man kunne se det der mønstre, man kørte. Virkelig en 10 ud af 10 oplevelse. But don't tell Mika. Shh. Hvad siger du så, Mika? Det gør klart, det der. Det var sindssygt nederen. Hvad er det sindssygt nederen? Gør det aldrig igen. Det var slet ikke satisfying eller noget som helst. Det er lige, du godt kunne lide det. Jeg kunne overhovedet ikke lide det. Jeg kunne virkelig ikke lide det. Hej, Line. Hej, skatte. Så har mor klippet græs. Ej, et fint outfit, du har på. Du har små shorts på. Og en gul bodystock, som mor også havde på, da hun var baby. Er det ikke sjovt? Hvad siger du? Mika, du bad mig om at filme, så det gør jeg. Hej. Jasmin fortalte mig, at hun var sulten lige før. Jeg tænker, det er ved at være tid til noget aftensmad. Skal vi ikke ud og have en aftensmad? Jo. Nu har jeg ikke det der grimme makeup på, så det har jeg faktisk lyst til. Ja, ud i bilen igen. Hyggeligt. Så sidder vi i bilen. Og vi skal ud og have noget mad, jo. Jeg glæder mig meget. Jeg har også været lidt ond ved dig i dag, ikke? Så nu skal jeg være lidt sød. Lad os bare køre derud af. Så du har tænkt dig at være sød med mig? Nå, se, Jasmin, ude af vinduet. Der er en sunset. Ja, fedt, mand. Vi skal da have noget sunset her til aftenen. Ej, hvor lækkert. Ja, og... Mika? Og... Mika, hvad laver du? Jeg tager haven for sidste gang. Hvad mener du helt præcis med det igen? Det, jeg mener, det er, at jeg skal have et kostume på dig. Og så skal du køre i drive-in. Eller jeg mener, har du lyst til at gøre det? Jeg håber virkelig, at festbutikken holder ferie lukket. Okay, jeg var virkelig uheldig. Festtema har åbent i dag. Ved du hvad? Jeg tænker faktisk bare, at du bliver her med Lina passer på hende. Og så løber jeg ind og finder noget lækkert kostume til dig. Vi ses om 2 minutter. 2 minutes later. Hej. Kommer du ikke lige herud en gang? Jo. Altså, jeg mister energi i løbet af dagen på den her video. Nå, Jasmin. Sidste gang, der klædte du mig ud, og jeg skulle køre i drive-in og bestille. Ja. Nu skal du det samme. Og bare rolig, jeg har været sød. Det er meget simpelt. Det første, du skal tage på, det er den her peruk. Og vil du gerne have den her peruk på? Ja, sygt gerne. Så. Ej, hvad ser du godt ud? Det er jo ikke så slemt. Det næste, du skal på, det er den her hat. Ej, var det grimt. Det er sådan en, der skal sidde på siden. Ej, hvor er det flot. Det næste, du skal på, det er de her handsker. Du ser så lækker ud, hvis jeg skal være helt ærlig. Så lækker. Ej, jeg blev sådan en alien. Du ligner en alien dame, ja. Det næste spørgsmål, jeg har, det er, om du gerne vil have den her rundt om halsen. Værsgo. Den skal du have rundt om halsen, når du bestiller. Ej, hvor sød du grim ud. Og så lige prikken over ude. Sådan der. Ej. Synes du ikke selv, du ser godt ud? Jeg synes selv, jeg ser virkelig godt ud. Ej, forfærdeligt jo. Forfærdeligt. Hæsligt. Ej, jeg ser skrækkelig ud. Nå, men det kan du bare gå hen og sætte dig for os. Jeg skal jo sidde og passe på Elina. Nej, det skal vi køre hen og bestille. Vi ses. Kom så. Det her, det ser så mærkeligt ud. Altså, jeg vil jo bare sige, Mika. Det er, jeg er i chok lige nu. Jeg vil bare sige, at det her, det er super ukreativt. Fordi jeg gjorde det samme med dig sidste gang. Ja, men jeg laver jo revenge. Det er bare for at få hævn. Det er ukreativt. Du får bare hævn. Det er ukreativt. Jeg får hævn. Det er ukreativt. Må jeg se de der hænder, når du holder på rattet? Det er vildt det grimmeste, jeg har set. Ad, de der fingre der. Nej. Ej, men det er jo sørg, at folk kan se mig inde på restauranten. Hej, jeg vil gerne bede om en brioche fried chicken. Ja, som menu eller bare burger? Bare burger. Og så en Hereford Classic. Sådan der, så er det bare til frem til første minut. Når du har betalt for maden, kan du ikke så lige gøre sådan her til personen? Hej.
Hej. Ja, hej. Hej. Det, ja. Jeg tror, det er sådan noget, man havde på til nytårsfest. Jamen ja, vi kommer også lige fra en fest, så det er også det. Det går fedt, mand. Ja, tak. Og hvad så, du er ædruvagt eller hvad? Ja. Ja, okay, godt nok. Ikke ædru. Ja, men ellers så jeg kører forsigtigt. Ja, tak. Ja, god aften. Tak lige med. Jeg kan ikke tage mig selv seriøst. Han spurgte, om du var ædru. Og du sagde, jeg ikke var ædru. Jamen, så det er jo bare at vente på vores mad, Jasmin. Er det ikke en dejlig oplevelse? Det er faktisk noget af det bedste, der er sket for mig længe. Så hedder det ja. Nå ja. Ja, det føler også lidt for det, jeg sagde. Hov, jeg glemte helt at have den her sag ude af vinduet. Når vi får maden, vil du ikke så tage fat i slangens hoved og så gøre sådan her. Psst, pas på, den bider. Det kan, jo. Ja, pas på, den bider. Det er sådan det klamme sæk, jeg forestiller mig. Jeg skal lige øve mig. By the way, pas på, den bider. Ej, det kan jeg ikke. Det skal du sige. Det kan jeg ikke. Vil du gerne sige det? Ja. Jeg glæder mig som et lille barn. Hej. Hej. Ja, velkommen. Tak. By the way, pas på, den bider. Ja, tak. Ja, tak. Jeg kan. Jeg skal væk. Det værste, jeg nogensinde har gjort. Forvej, at hun bare synes det var så nede, at hun sagde, ja tak. Nå, du kan bare køre hjem. Ja, tak. Værsgo. Tak. Var det det? Bare køre hjem. Åh, det var forfærdeligt. Okay, ingen af mine naboer skal se mig sådan her, så nu har jeg tænkt mig at løbe ind. Alle sammen, kig på hende. Det er faktisk en ny karakter, du har lavet. Hvad kan man kalde den der? Slangerut. Slangeviskeren Rut. Slangeviskeren Rut. Lad os gå sætte dig ned, så er der simpelthen mad. Men Mika, må jeg godt tage det her tøj af, fordi det er lidt svært. Nå ja, så er der stadig det her flotte tøj på. Ja. Jeg har faktisk et spørgsmål til dig. Vil du ikke gerne beholde tøjet på, imens vi spiser? Jo. Fedt. Jo, men det var faktisk, mit spørgsmål var lidt det modsatte jo. Nå, hvad var dit spørgsmål? Om jeg godt må tage tøjet af. Men du vil da gerne beholde tøjet på, ikke? Jo. Hvorfor spørger du så? Du må godt tage handskerne af. Altså, jeg får jo hår i maden med det her. Hvordan synes du, den her dag har været indtil videre? Forfærdelig. Synes du forfærdelig? Ja. Synes du ikke, den har været god? Jo. Nej. Oh! Fik du et chok? Jeg fik seriøst et chok. Må jeg godt spytte din burger? Med min madrester i munden? Ja. Ej, hvor du sød. Please. Værsgo. Ej, jeg brækker mig. Og jeg får kvalme, jeg brækker. Hvorfor så vil jeg godt måtte? Fordi jeg skal sige ja til alt. Ej, jeg har tænkt mig at spise den alligevel. Jeg har virkelig været ond i dag, men jeg føler også det, fordi du har lavet en masse pranks på mig igennem de sidste par måneder, og jeg føler også bare, at jeg skulle have hævn på den her, ikke? Det er derfor, vi har gerne spørge dig noget. Ej. Må godt lave en ordentlig hakker i dine bøkker. Det var for sjovt. Det var sjovt. Jeg gjorde det. En snokfatter. Ej, jeg var helt kvalme at snakke om det. Jeg vil gerne lige sige disclaimer. Vi spiser altså ikke så usundt her hver dag. Jeg har faktisk haft den mest usunde dag. Jeg kom ud og spiste brunch. Så kom jeg hjem og spiste 2 kanelsnegle. Så jeg spiste lidt slik i dag. Og så spiste den her bøkker. Det er en ommer. Åh, det var en god bøkker. Jeg spiser lidt hurtigt. Så spørgsmålet er jo bare om, må jeg få nogle bider i dine bøkker? Der er ikke meget tilbage nu. Sådan kan det jo gå, ikke? Jasmin, jeg har lige tænkt på noget i lang tid. Jeg føler virkelig, at vi har haft brug for en opgradering nede i træningslokalet. Så må jeg godt bestille en masse træningsudstyr? Okay, jeg har bare lige et spørgsmål. Hvad er det, du synes, vi mangler? Vi mangler håndvægte, vi mangler træningselastikker, vi mangler en træningsbænk, en barbell, det vil sige en vægtstang, vi mangler et stativ, nogle måtter og nogle underlag. Og flere ting. Er du klar over, hvor dyrt det der lyder? Må jeg bestille det? Hvor dyrt er det, ved du det? Må jeg bestille det? Sagde jeg. Yeah. Jamen det er perfekt. For jeg har nemlig allerede valgt alle tingene her. Og Jasmin, du behøver ikke at vide, hvad det koster, vel? Før jeg bestiller. Jo, jeg skal jo sige ja. Er vi enige om, at du ikke behøver at vide, hvad det koster? Ja. Perfekt. Det er nemlig rigtig dyrt. Men bliver det ikke flere 1000 kroner? Er du ikke ligeglad? Jo. Perfekt. Jeg trykker bestil. Vi ligger bare her i sofaen og slapper. Det gør også Elina. Mika, han har fået bestilt tonsvis af træningsudstyr. Det er så lækkert. Men du sagde jo, jeg godt måtte, så der er ikke så meget der. Jeg skal jo sige ja til alt, hvad du siger. Og Elina, hun har lige været ude i haven. Vi har lige været ude i haven med hende og rørt græsset. Det er første gang, hun rører græsset i sit liv. Så hun fik sådan rigtig græs på tæerne. I kan lige se lidt fra det her. Men Jasmin, mig og Elina, vi sidder så godt her, og vi vil gerne hygge lidt. Så jeg har en idé. Vil du ikke lige hente gitaren? Du fik jo mig til at synge kærlighedssang til dig sidst, og det var på klaveret. Og den her gang skal du simpelthen give mig en lækker melodi og en sang på gitaren. En kærlighedssang til mig og Elina. Har du ikke lyst til det? Jo. Det lyder godt indtil videre. Bare fortsæt. Elina, I er bare så søde. Jeg elsker jer.
dejligt. Hvad sker der, Eline? Du er skøn, og du er så dejlig. Okay. Jeg tror, vi siger tak for spillet. Lad os give hende en klapsalve. Klap af hende, Lina. Klap. Nej, jeg fik ikke tår i øjnene. Har du lyst til at stille gitaren langt væk? Så står vi simpelthen her på badeværelset, og klokken den er ved at være 10. Jeg er lykkelig over, at den her dag er overstået. Jeg synes, det har været fuldstændig forfærdeligt. Jeg kunne blive ved. Jeg ville godt kunne finde på flere ting, men jeg synes, du har været nok igennem i dag. Og der er også en træt bæb, der skal sove. Sådan er det jo. Og en træt mor, der skal sove. Med den nye slange. Vi håber virkelig, I synes, det var sjovt at se med, når Jasmin kun må sige ja til mig. Og jeg håber, at I synes, det var en mega god make-up op, jeg lagde på hende. Det synes jeg ikke. Og et godt kostume. Det synes jeg ikke. Og tusind tak for at slå græsset i dag. Så lidt. Tak for at være et prakseksemplar af en mand. Du kunne ikke finde noget at sige prakseksemplar. Det kunne du heller ikke. Det er altså også et svært ord. Jeg har faktisk en sidste gang. Jeg har faktisk en sidste ting, jeg gerne vil spørge om dig. Hvad vil du sige? Jeg har faktisk en sidste ting, jeg gerne vil spørge dig om, Jasmin. Må jeg gerne få et kys? Jeg tror, du var noget slemt. Altså, lover du det sidste spørgsmål? Lover du? Ja. Det må du godt. På min fod. Ej, hvor er det dumt! Jeg troede, du ville have en ægte kys. Jeg var så bange for, at du ville spørge, om jeg skulle i bad. Det er det, jeg har været bange for hele dagen, at du ville bede mig om at gå i bad. Ja, og nu er videoen overstået. Videoen er overstået, det. Jeg nåede det ikke. Yes. Se et lille klip af Mika, der gik i bad med tøj på lige her. Og det er for den video med, hvor Mika siger ja til mig. Du er meget heldig, du ikke skulle i bad, hva'? Ja, tak. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Og vi ses jo igen på søndag. Klokken 10. Er det godt?